Så er vi live. Malte ramte mig igen. Ja, jeg tager nade, nice, skal vi dobbelt nade, så starter vi. Nej, jeg har deal. Og jeg har ikke noget kit. Ej, jeg kan ikke engang nå købe. Kit da. Jeg har ikke kit. Hvor er det under? Hvad er det, jeg går? De stille. Jeg har rettet os en. Jeg er ikke så bare en. De er ude under, de er ude under. Fuck, de er røde. En død. Jeg har prøvet. Prøv lige, prøv lige, men jeg går ud her. Jeg kommer vinduer. En tilbage, hvor er han? Det ved jeg går backline. Jeg skal ikke def. Ja, han sidder, han tocks. Jeg kommer tocks. Godt, def. Def, fordi jeg ikke def. Tag deres våben op. Målet alle sammen, drenge. Det er skide godt, så har vi vores guns med en center købt. Skide godt. Pisse godt, drenge. Godt kaldt, drenge. Det er nice. Og du har ret godt slidt dem alle sammen, så det er helt fint. Har du købt en kold? Ja, du behøver ikke gå på rampen. Vi må gerne løbe med en kniv. Lad være med B-hop, når du ikke kan finde ud af det. Her, jeg smutter hjælp, hurtigt. Jeg kommer. Hey, der er i hvert fald en. Der var en ude. Jeg ved ikke, om der er mere. Ej, undskyld, jeg kaldte den det på hold, måske. Ej, hvor kan jeg dø af det? Der kom, der er to slitte, to slitte. De er alle sammen der, Jeg kommer bagfra, jeg kommer bagfra. Hurtigt, folk. Ej, jeg tror det var fedt, men hvad fuck sker der? Amen, det er helt sejt. Kom, jeg er derude med det. Der er... Det er jo engang koldt derude. De er rimelig slidt med alle sammen. Venstre og højre. Venstre eller højre? Hvad laver han? What the fuck? Lige ude til venstre eller højre? Jeg kan ikke kigge over alt, Malte. Jeg sagde det til dig! Du har ikke vidt, at jeg sad der. Hvad? Jamen, du er en fejl, det jeg så ham med rundt om hjørnet. Jamen, fejl, det kan lige så godt være, at så kan du blive skudt på et andet sted, altså. Men nu sagde jeg, at han skulle kigge, ikke? Ja, okay, men altså... Hvad er det, at kigge ind i bamsen? Jeg kigger i bamsen. Her. Der kommer... Åh! Det er pakken. That fucking dick, son. Tag hans vores vogn. Der er mere. Jeg kommer bag. Jeg går bagfra nu. Han er bagkassen. Han har ikke på bagkassen. Okay. Tag min. Jeg har fået Navi. Fordi er det vogn med mig. Ja, vil du have den igen, Spring? Ja. Prøv lige her. Kan der komme lyddøm på? Ja, der er. Nogen, der vil have Navi. Ah, for helvede. Jeg er Frederik her. Ja. Nice. Altså, vi kan blive enige om en ting. Oh. Peanuts, det er godt. Ja, for satan. Nu har jeg bare ikke flere. Peanuts, det er kæftigt. Nej! Fuck! Her. Lad os gå AB. Jeg går ind over underhøj. Fucking nej. Godt. Under. De er under på den der balkon ting. Det er jo langt under. Bare udfordring, så. Jeg går backline. Tox. Det er Frederik og Tox nu. De har ikke blandet noget smæssigt nu. De er under, de er på vej ned mod banken nu. Der er to på rampen og en nede på sejt. Ej, så står der en AB op på rampen. AB op. Jeg er pækket på sejt. To tilbage. What the f***? Det er han er no-spot, ja. Han er ikke det samme. Bare bliv der. Han skal helt forbi døren for at få pakken. Hvor ligger pakken? Var derovre. Hvor ligger pakken? Han har fået den. Han planter den. Jamen... Det er fint nok, han planter rolig. What? Ah, hvor lyder op. Ja, fuck det, fuck det. Fuck, jeg fucker op med ingenting af skid. Have galopt. Galopt. Han var heldig. Lille spasser, mand. Jamen, Jamen, det er der, der ikke er hovedet nok. Her. Jeg skal bruge hjælp, for jeg står dope. Bamsen! Ja,
taget. Der er en hernede, en nede og Stål. En nede. Nu, og bamsen. Jeg går med på rampen nu, dude. Nej, lad være, jeg skal bare have noget andet end deagle, altså. Jeg kan ikke gøre en skid. Jeg går med på rampen, indtil du har noget andet end deagle. Jeg har noget andet end deagle. Jeg har autosniper nu, så nu er det fint. Så går rampe, så går jeg højt. Det er i orden. Men jeg sidder bare lidt dumt lige nu, så jeg kommer til at sætte mig dumt til at hjælpe. Kan du hjælp? Ja, det er hjælp. Det er egentlig bamsen. Oh my god, de troller seriøst. To pille, du har pakken. Jamen, hvad fanden troller de for, at de får? Altså, lad dem gøre det, jeg er ligeglad. Og lige en M240 der. Jo, du skal ikke stå i vejen, så skyder jeg. Nej, undskyld, undskyld. Jeg skal bare have der er nogen, der har kørt under, fordi jeg kan komme fra rammen, og de kan komme fra langt. Jeg står i stålrum. Okay, super. Men er det sådan, hvis du skal bruge mere hjælp? Ja. Jeg står over floor. Jeg står høj. Stålrum, han er slidt. Han går han gemmer sig i stålrummet. Og nu sigter han imod radio. Men lidt at være med. Han har 30 HP i træk. Men det bliver, hvor du er. Han der. LOL, han går bare ud og skaller mig, klart. Han er der. Han kører. Eller også kører han på floor. Jeg sidder bag gul på rampen nu. Rampen? Ja, de der. De er hakket der, du, you know. Omkring under høj. Han har bare kørt floor, han ikke? Han er floor, ja. han floor. Jeg går højt, han er ikke blandet. Ja, han er noget blandt. Han blander nu. Hvad er der? Godt. Tag vi. Tag vi, Rasmus. Ej, jeg vil ikke miste min intro. Skal du, tager du rammen igen, eller hvad? Ja, han er ikke nu. Hvor dårlig trade, så hvis du skal bare min gun. Ej, P90. Så hop ned på gul og rush dem, er det godt? Jeg synes bare, du skal gøre, der kommer ind i bamsen nogle gange. En død. Åh, en refleks. Han står og venter på mig, ham der. Og de ved, jeg kommer her nu. De kører ud. Kan de på floor? Ja, der skal en kørt ud. Godt, Frederik. Godt. Jeg kommer ind. Ja, stå. Pæng, pæng lige her. Hvorfor står det til pæstien af retten? Du får en bamse. Okay, Frederik, jeg holder op fra her nede. Jeg går op på bamsen igen. Du ved. Jeg spotter alle mod stå derfra. Ja, hej. Jeg spotter 8. Sandbags. Og der er en battle. Kæft en refleks, jeg havde på ham inde i radioen. Det var sindssygt, mand. Åh, lol. Den har jeg slået. Den er ikke ved, ikke også? Det er den gode. Det er guld her, ikke? Fylde 4. Åh, jeg troede, det var bare ham. Han sidder sådan lige hakket der. Lol. Skyder mig i hovedet. What? Var det... Op på høj. Og det var under høj, tror jeg. Ja, han kommer op i høj, han er op i høj. Ja, virkelig. Han er op i høj, han går ud på høj, rundt på katten. Han kører på floor. Han bander ikke. What the? Kig ind i kassen, mate, altså. Han gemmer sig. Han troede, han kunne gemme sig. Jeg er AV nu, men jeg kan ikke garantere, at du skal nok være lidt hurtig til at hjælpe mig, fordi... Lad ikke på Stillas penge. Ja, fuck sagde det, der gør mig. Jamen det er fordi, den er host i Tyskland, så hører jeg, mand. Jeg er klar. Du må bare kalde det, her. Der er noget center. Det er rigtig godt, hvor er det? Stål. Du er på floor. Jeg tror, der er inde i bamsen. Jeg kan ikke se ham. Der er noget inde i bamsen, ja. Ja, vindu. Nu går han ud af døren. Jeg reloader. Du ramte ind i gennem bamsen, ja. Det var faktisk det, jeg ville. De har trukket sig, tror jeg. Måske ud på hjernen. Rasmus, er lige klar? Jeg er klar.
Jeg kan være klar, jeg er. Der er en i radio. Skal jeg gå hjem i stående rum? Nej, bare bliv, bare bliv. Vi skal holde den. Nu har vi 16. Han løber bare frem og tilbage. Ja, men han hopper, så han er faktisk værd. 35 sekunder. Ja. De kører på 0.30, tror jeg. En yard. Ja, der er en, der tør at gå. Ja. Godt, det var packen, det var packen. Prøv bare at bait med bremsen, så. Prøv bare at bait os på bremsen, det er klart. Der er en inde i center. Der er en død radio. En død radio. Tak. Køber de fucking julebils, man. Tough rækker. Jeg er klar på at trække mig under dig. Jeg er bare ikke så... Jeg ved ikke, hvad jeg laver. En død her. Hvor den ligger. Gå ned på headshotbox. Er der flere? Der er en, der er mere, der er mere, der er mere. Skal jeg komme fra stålen, og så... Hvor langt ned er de? De er ikke, men de smukker nu. Stål, stål, der er en åben stål. Han er fucking skidt, han går under høj. Eller under nu. Og bamsen også. Bamsen også. Hvad er det? Jeg kører langt under. Ja, jeg står irriterende. Han er pillet under. Kæft, det er godt, Malte. Rigtig, rigtig godt, Malte. Der er, han er stadigvæk i radio. Der er en ting, han kommer frem. Der er en ind i bamsen også. Fordi jeg havde... Åh, et pil! Han hoppede bare, han døde alligevel, Malte. Det er packen her. Så den sidste er center. Der kom en tænder der, og det er Nate der. Den Nate. That Nate. Jeg så lige Shadow, og så kastede den ned. Fuck, jeg ramte som den første igennem kassen med min AV, så gav sådan mega meget, så vinkede bare et engelsk på mit ikke. Med fracks. Det er altså også vigtigt, at vi får den runde der. Fuck, topbreaker. Ej, jeg er ikke topbreaker. Mistede din plads på bordet. Vi smukkede i stål. Der. En kørt under. De svitte sindssygt lidt. Men jeg kører under. Jeg kører med. Der sker ingenting, jeg er seriøst. Fuck, det er hyggeligt. Arh, men de planter den. Hvorfor rammer jeg ikke? Hvorfor fanden rammer jeg ikke? Jeg lægger en smoke ud. Bare sådan. Det er min fejl. Bare fyr den under, fyr den. Jeg står der. Hvor er der en noobspot? Åh, satan. Jeg tror, der er en noobspot, dreng. Jeg tror, der er en noobspot. Det er der. Ja. Told ya. Jeg deffer. Back up. Deffen. Han sucks. Ej. Ja, jeg vil lige have det mini ace der. Defer, hvorfor defer vi ikke? Def. Jeg vil rigtig gerne have en AV. Hvis I kan tage en AV, den ligger en over i et shot. Ja, men jeg vil også gerne. Jeg kan holde to, så jeg. Jo, secondary AV, har du aldrig hørt om det? Ja, lige præcis. Sejle. Åh, fuck, der kommer bare to scopes op. Til hvert øje. Smukker jeg den, det går ikke køre rundt, der gør skidt. Stål. Nej, hvorfor fucker jeg op? En radio, mand. For helvede, mand. Jeg trækker mig så højt også. De kommer og ramte den, tror jeg. Pas på, han kan godt løbe. Vær klar at ramme. Åh, jeg ved. Du fik ham med din næse. Damn, der er godt pillet, Malte. Rigtig lækkert, det der. Kan du tage min AV, hvis der er med det? Nej, bare behold din AK. Nej, lad være. Behold din AK. Du er bedre med den, jeg er med AV'en. Tag din AK. Hey, skal jeg komme bagfra? Det er hurtigt. Jeg kommer bagfra. Jeg kommer på, Malte. Han kan se din arm. Jeg tager AV'en til dig. Godt. Tak. Nej, jeg er bedre med AK. Det kan jeg ikke. Ja, nej, du skal bare tage din AK, fordi jeg rammer. Jeg ved ikke, hvad fanden er det, jeg laver nu. Køb en autosniper for helvede. Nej, jeg skal ikke have råd til, mand. Tror du, bundfrækker har råd til noget? Ja, jeg kunne godt have købt en. Jeg kunne købe to, tror jeg. Jeg skal have din arm af. Hvad er det, kører jeg op den her gang? Gjorde de det? Ja, fordi... Der er mange. Der er rigtig mange. Jeg lægger en flash ud over. Bare pres dem ind i gaten, for jeg kan godt tage dem. Ja, de er derinde, de er inde i warehouse, inde i warehouse. Jeg tror en gate, det er spændende.
Ja, okay, han spotter mig bare på catwalken. Nice. Jeg er på vej bagfra, jeg er ved deres kasser nu. Der er en inde i warehouse, og så nej, er der en bag deres. Nej, der er en på noobspot i hjernen. Jeg vidste ikke, det var warehouse. Noobspot i hjernen. Han står helt over til venstre inde i warehouse, dude. Bare stille vinduet igen, fordi så kan du sørge for, at de ikke løber langt under. Han løb forbi, ja. De kører mod jeg har det galt helt fedt. Jeg er lige 9-2. Jeg er 2 tilbage. En noob spot, og så er der en Hold flash over. De løber moderne højt, de løber moderne højt. Ja, en, nej, de kører. Jeg kan holde gen, hvis de kommer. Jeg tror, de kører spawn. Ja. Jeg kan lige de kan være. En eller anden kører under. Ja, jeg kan godt holde for. Jeg kører ved rampen. Jeg kører under. Bare hold rampen, hvis det er. Så har de ikke nogen mulighed for at komme ud, hvis du holder. Bamsen. De kommer sikkert i den. Ja, de er uden floor, de er på floor. Godt pillet. Fuck, han var slidt. Mini ace, mini ace. Mini ace, go. Fucking topfragger, hvad laver han her, man? Fuck, nu er jeg næsten bundfragger. Altså. Ja, men du bare rull, du kommer ikke under mig. Jeg sutter en fik i det. Du sutter kun en. Admin, sorry. Oh, sorry, sorry. Der er ikke engang noget kit, man. Ej, man. Jet, sorry, dick. Kit, sorry, dick. Bams, vente, vente, bams, vente. Åh, nu lagde de en smoke, de lagde en smoke. Det var en flash, jeg brugte der. Det var to flash. Der er fængt. Udstol. Nej, der er kun en af kigget. Okay. Jeg reloader. Jeg spreader bare ikke. Jeg lægger en smoke til ind i bamsen. For bare at overkill nice. Der er smoke. Der er en, nej. Der er en, der løber rundt ind i center. Ja, med at skyde igennem, så tør jeg ikke. Jeg er blevet skadet her, pludselig. Jeg kunne måske nå at tage noget cola imens. Jeg hyggede jer nu på ham. Utroligt, de har fået tre runder. Ja. Det var lige de første runder. Altså, de er søgt midt high. Og så sådan noget meget. De skiller faktisk ret godt. Jamen, de rammer ret godt, det gør de faktisk. Ja, det er bare CT, altså. Det er sådan, hvis med dem her, altså, hvis du skal fandme ikke træde meget forkert, før du får en skald, altså. Du sagde, at vi er CT. Ja, jamen præcis. Vi skal også have de runde her, det er sådan. Ja. Det var præcis. Nej, altså, der sker overhovedet ikke noget. Nu har jeg stået her i halvanden minut og aimet stift lige her, hvor jeg står nu. Ja, jeg står, jeg nu behøver jeg til at bevæge mig, eller jeg vil nødt til at have noget variation i mit game her, ellers bliver jeg set. En ramme. Han har givet 66, de løber ud på rammen. Han løber ud i hvert fald. Jeg kan ikke se, om der er en til med, men der er i hvert fald en ud på rammen. Det er præcis. Det kan de sagtens. Det er sagtens, ja. Er der nogen, der holder den under? En pillet. Vi taber, vi taber. Jo, nej. Gjorde du meget, han er her. Fuck, altså. Skal jeg med smoke? Nej, jeg vil så have brugt den. Du ved med smoke, kom. Kom så, så er lige meget. Vi gider ikke have den. Ja. Lol. Jeg har slået. Hedde de guldbørn. Guld, det er ikke... Godt. De er guldputter, er de. Knippet med tredje gær, alle sammen. Skyder igennem stålen, eller hvad? Ja, det gør de. Jeg ved ikke, hvad de laver. Åh, de bliver meget gerne igennem. Der er noget i radio. Jeg sidder oppe på lampen. Det kan godt være, at jeg dør, hvis de ved, at jeg sidder oppe. Så er jeg færdig. Jeg håber bare på, at det ikke lever mere til det. De på. Ja, de ved, jeg sidder heroppe. For helvede, mand. Ude på rampen. De er to ude på rampen. Okay, jeg kommer bagfra. Tre ude på rampen. En trak sig ind igen. Jeg fik en bamse. Der var en bamse. Han bander under. Og en rampe. Der er mere rampe. Du planter under, planter under, planter under. Han er på. Det er din, Frederik. Det er den sidste, Frederik. Det er den sidste. Det er den sidste. Ej. Oh, han er faktisk med shotgun, og han er meget slidt. That fucking flash, son. Malle, jeg kan def den herfra. Ja, Malle def, Malle def. Du dør under shotgun lige med, jeg ved det bare. Du tager en, du tager en. Ej, det er bare, jeg har 16.000. Nej, du er ikke. Han skulle lige den der spæne. Fuck, jeg har.
Det er sjovt, mand. Fuck, de failede på den der plant der. Man skal lige i midten af kassen, så ikke man kan tage den på nogle af siderne. Ja, fordi du kunne bare gemme dig med det. Ja, jeg satte mig jo bare der, så stod Rasmus bare og trak alle opmærksomhed. En her med, jeg trækker mig. Jeg tør sgu fandme ikke langt. Jeg kommer ned til dig så. Det glas er helt ved. Jeg lægger en flash. Så lægger jeg lige en. Åh, han kører. Shotgun, det er pakket. Nej, en til. Åh, jeg fik ham. De er slet ikke så langt ud. Jeg tror, de kørte ind igen. Hvad fuck laver ham der? Kom nu, de kommer ud. Ja, der er center, guys, så jeg fucking ved, mand. Ja, det er den sidste, det er den sidste. Står lige der. Yes. Så bundfraggeren, han topfragger lige pludselig. Jesus! Fucking navn, mand. Det er simpelthen blevet mørkt ude, hvad er det ikke, mand? Fuck, jeg begynder fandme at kalde mig Mirakelvib, altså. Skift. Hold Protus. Hold Protus! Det er hjert. Er vi live? Ja, vi går hjert. Ja. Vi går hjert. Hold. Hvad er hans? En mand. Ja, han er bare for. Vi får ham pillet. Hold bagfra. Sidste mand holder bagfra. Ja, her tager lidt pakken, så. Står så hver hos. Hvorfor jeg tager? Jam. Ind i gaten. Under høj. Han er stadig inde. I glasvind. I de der vinduer. Under høj. Skal jeg pakke den på en eller anden måde? Bare jump. Dude, han er der. Jeg kører under. Jeg kører under. Han sidder derude på hjernen. Nej, han er meget slidt. Han er fucking lidt rundt den her. Fuck. Ej, jeg kører på vinduet. Han er warehouse. Det er begge to meget OB. Bare kører også ned, altså. Skal jeg bedre spore? Ja. Jeg kan se hans fødder, hvis han kommer fra... lang under. Han er i gaten nu, han er i gaten nu. Han er gaten nu. Mikrominias, NP. Floor. Blau. Og hvis ikke vi får pillet ham op på højen med det samme, som trækker sig, så er det bare Nate. Han de trækker sig altid. Jeg løber hurtigt ud af Nate op på højen. Altså selvfølgelig har jeg løbet ikke frem med min Nate, fordi så får jeg lige skald, hvis jeg dør. Nej, jeg rammer en kant, fordi jeg kunne finde ud af at løbe. Han er opover, han er opover. Han er ved. Godt så. Plant that shit. Plant, jeg holder bagfra, jeg holder sind. Plant that shit. Ja, okay. Fuck, fiskekutter. Hvad laver den her? Rosus er inde, mand! Fuck, man laver Rosus! Vi kan jo klare ham. Vi har skudt Rosus! Rosus OB, mand. Rosus er der så OB, mand. Rosus. Kommer snart til, at vi lort havde Rosus skal med. Ja. Opkaldt efter ham, det er fordi han er sko. Og det eneste, han siger, er at stå og glo ind i en væg. Ja. Han kan lave en væg. Ja. Hans ultimate er at kaste en væg rundt om folk. Det er, så de kan kigge ind i den. Ja. Jeg lægger Nate i gaten, så bliver jeg gjort. Der kommer en over ved deres rød, men jeg lægger en smoke med, og han kommer over i vandet op, hvad? Han er slidt, mand. Jeg lægger en flash op på deres side. Åh, den er skudt deromme, mand. Jeg er ikke fedt skudt. Jeg tænkte nok, at det var kigget. Jeg er en på floor ved gaten. Åh, oh, to skaller, mand. Okay, jeg står i dog. Holder back. Kom back, jeg tror. Hey, kom ud. Lad være smadret den der vent. Du larmer ikke særlig meget. Jeg står oppe i høj, jeg bare tænker. Hvor er de henne, mand? Så er det først, vi går over for ham. Bare lige stræne af. Ej, jeg har trækket op i det. Holder lige sin backline. Jeg smadrer os til vent. Nef. Kom her, Frederik. Skud af hovedet. Du har en sekund at løbe dit svin. Du har en sekund at løbe dit svin. Hvor ligner det, jeg har AV. Det er fordi, de får, hvad der hedder, Steam Lock on Fail. De prøver hacks. De er tyskere. De har AV.
Sidste runde. Om. Åh, oh, de stormer op her. En højre død, højre død, lopper. Og der sender. Vi er nede her. Det er jo sgu da meget bedre som T. Det er fordi deres hack det failede. Er ude, Frederik. Nej, han mændte. Der står jo nu foran døl. Han står sikkert om højt. I noget gik ikke, man. Det lige var. Nej, jeg kan ikke. Nej, spillet på godt. Fuck, DJ. Nej, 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 nej,